Hallo til YouTube, og velkommen til. Lige nu, der ser vi de nye baner, som vi har i i Black Ops 2. Og den her, den kan jeg faktisk ikke huske, jeg tror den hedder et eller andet POD. Men jeg kan faktisk ikke huske det helt. Det må jeg virkelig undskylde. Men det er lang tid siden, jeg har spillet Black Ops, så hvis jeg er lidt rusten i det, så tager jeg ikke af det. Men vi ser lige på, hvordan fanden er, hvordan det er med banerne. De er ikke kommet til PlayStation 3 eller computer endnu. But det vidste ikke. Det er vist kun kommet til Xbox. Og dem har jeg prøvet at spille nu her. Eller dem spillede jeg i går, hvor jeg optog dem. Og jeg synes faktisk, de er rimelig fede. Jeg kan godt lide banerne. Og det er... jeg kan godt lide den grafik, som er i alle de baner, de har. Og jeg kan godt lide den måde, som de baner har bygget op på. Der er så mange detaljer i det. Og lige nu har vi jo bare et gameplay, så det er både commentary, og så snakker jeg lidt om, hvordan banerne de er. Og jeg kan virkelig godt lide den bane her. Jeg kan godt lide alle de nye baner. De er fede. Og så skal vi også snakke om alt muligt andet, siger det den her. Og nu dør jeg også. Der sluttede en runde der i hvert fald. Og banen er der rigtig, rigtig stor. Den er faktisk skide stor, den synes jeg. Så der er mange gemmesteder. Ham der, han ligger også et rimelig godt sted. Og man kan se, at min score er sgu ikke så god, efter jeg ikke har spillet i så lang tid. Så men nu her skulle vi gerne gå over i den nye bane. Der begyndte den. Den hedder... Det kommer Takeoff. Og som her, der ser den også rigtig fed ud. Og igen, den er også mega stor. Hvis den lige vil begynde. Der. Men også igen, at der er vist kun, der er vist 4 eller 5 baner, der er udkommet. Og jeg har kun optaget 3 af dem. Jeg kunne ikke komme ind i alle de andre, fordi at dem alle sammen blev ved med at vælge de baner her. Så... Men nu går det faktisk rimelig godt for min score. Jeg har allerede nakket 2. Så nu har jeg endelig varmt op, og alle de baner her, de er spillet lige efter hinanden. Så det er... det klarer jeg rimelig godt. Og så skal jeg også tænke mig at lave lidt highlights ud af det på min anden kanal. Og der fandt jeg også ud af, at den bazooka, eller den ikke bazooka APG jeg havde, den var sgu ikke den jeg troede jeg havde. For den der jeg havde der, det var en man skulle lokke med. Det vil sige, jeg kan ikke bare skyde valgfrit med den. Så det er pisse irriterende. Og nu slår jeg mig til mikrofonen. Undskyld hvis jeg kunne høre dig. Det er begyndt meget på at gøre faktisk. Men nu er jeg ved at dø. Men vi klarer det sgu alligevel rimelig godt. Og hvis I ser, jeg sådan ser forvirret, når jeg render rundt, så er jeg altså forvirret. For jeg kan overhovedet ikke finde rundt i den bane der. Så det, jeg render bare rundt, og så skyder jeg, hvor jeg ser nogle folk. For jeg er totally forvirret. Og så håber jeg bare på, at jeg rammer nogen. Og prøver vi sådan at tjekke min våben igen, og så... Fordi at de setups jeg har lige nu, de er lidt gamle. Men jeg har et våben nu. Det ser jeg vist ikke i den bane her. Jo, måske næste gang, det kan jeg ikke huske. Men jeg har lavet et custom setup nu. Fordi at jeg har et våben, hvor jeg har max i alt. Så jeg har lavet et rimelig godt setup. Og det er fordi jeg er prestige 1, så jeg har jo gemt alle mine de ting der. Og du kan se, at jeg klarer det faktisk rimelig godt nu. Det er faktisk det våben, der er vist. Nej, det er det ikke. Det lignede det bare lige, fordi det våben, jeg har, det har jeg ikke skin på. Men ellers så går det faktisk rimelig godt med at optage igen. Jeg har jo ikke optaget i lang tid. Og det er jo begyndt på igen. Jeg har begyndt at optage en survival let's play. Den er vist ikke udkommet nu, når I ser den video her.
Så der fik en lille teaser på, hvordan fan, eller hvad fanden der kommer senere hen. Så kommer nemlig survival ind fra min server. Og der kommer en masse minigames stadig. Jeg har optaget en masse The Walls. Og der kommer mere The Walls. Og så skal jeg have gang med min anden kanal også. Jeg har også Speedygate. Og den vil jeg gerne have optaget highlights på. Jeg har optaget en masse highlights til, til kanalen. Jeg skal bare have renderet dem, eller jeg skal bare have redigeret dem alle sammen. Fordi det den kanal jeg egentlig vil have, eller den engelske kanal jeg har der, der vil jeg gerne have engelsk let's play på for eksempel også, og for eksempel minigames også engelsk. Og så vil jeg gerne have, hvad er det, highlights. Hvor jeg for eksempel filmer alle de kills jeg har lavet med knife. Det er for eksempel en af dem der kommer her, når jeg engang er færdig med at redigere. Og den anden der kommer, det er hvor med alle de kills jeg har med crossbow. Det glæder mig faktisk så. Det tager bare helvedes lang tid om at redigere sådan noget. Det kan man ikke helt komme udenom, jo. Så men det går faktisk rimelig okay lige nu. Hvis man lige sådan kigger. Men igen, jeg er ikke vant til at gøre sådan noget her, så men det kommer der også en del af. For eksempel med skydespil, der vil jeg for det mest lave commentary, hvor jeg snakker B efter jeg har optaget. Ligesom jeg gør nu, hvor jeg bare har min skærm og så kigger på den, fordi at man snakker mere, mens vi ser det her. Og man kan jo stadig gøre, hvis man nu gør det lige efter hinanden, kan man godt huske, hvad man har lavet. Problemet var, at jeg lavede det her i går aftes. Så jeg kan ikke helt huske sådan. Men jeg kan bare huske de forskellige, nogle af de ting, jeg laver. Jeg ved for eksempel, jeg tror det er vist den næste bane, der laver rigtig mange knife kills. Eller var det den, jeg ikke fik optaget? Men jeg tror faktisk, det var den, jeg fik optaget. Og det vil jeg kunne se på en anden kanal, når det er. Man har sluttet den lige, så så det er nu skal vi se. Der, det er vist den her, jeg laver en masse knife kills i. Så der er allerede bare kills her med det samme. Den vil jeg kan huske, og det går rimelig godt. Ham der, han fik ikke opdraget mig, så ham fik jeg også lige med i købet. Men nu, så går det vist galt. Ja. Og så tænker jeg lige med det der døde der, tænker jeg, at det her, det må vist være hurtigere end det våben jeg havde før, så derfor tog jeg jo det. Fordi det skader og skyder vist lidt hurtigere. Fordi at jeg prøver virkelig at finde et våben, der skyder hurtigt. Fordi at den bane her, der er så mange hjørner i den, så du skal ikke have et tungt våben. Du skal have et, der kan skade pishamrende hårdt. For med alle de hjørner, som I kan se, der er jo næsten et hjørne hver gang. Og det var for eksempel det knife kill, jeg snakkede om, at der var simpelthen nogle gode kills. Og så fandt jeg også ud af, at det der våben der, det er sgu heller ikke helt så godt til at det skal man næsten bruge alle skud på, før man fucking dør. Så prøver jeg inderligt virkelig at finde et våben, der skader godt, fordi at, som sagt, alle de hjørner der er, det gør jo bare, at du ikke kan have et tungt våben. Og så tænker jeg, at det der, det er jeg sgu god til. Så det bliver jo sådan, det fortsætter lidt med at bruge. Fordi at ja, den skader jo, den skulle kun have to slag, så døde det. Men f.eks. den shotgun der, den, når man har skudt to slag, så, eller to slag, når man skudt to gange, to skud af, så skal den lige sådan lade lidt, sådan en lille ladning der, så den lige skal de to andre frem. Og så er der lige en af mine venner, der er lukket på der.
Men det går faktisk igen rimelig godt i den her. Jeg fandt ud af, at jeg havde en crossbow. Og jeg troede faktisk ikke, at det var crossbowen, jeg havde. Jeg troede, det var en almindelig håndpistol. Og det var så det, jeg snakker om, at den skulle hurtigt lade der, så jeg kunne ikke nå at skyde igen. Man ændrer sig vist nu, at nu får jeg knifet en til. Og alle de knife kills, I ser, og crossbow kills, de kommer ind på min anden kanal og ligger som highlights. Så dog uden min smukke stemme. Og så man løber lidt hurtigt med den der, i stedet for den sniper. Og så var jeg jo heldig ikke at ramme. Så tog jeg tilbage til min anden shotgun, jeg havde. Og den har jeg også prøvet en gang. Rimelig okay. Care package inbound. Jeg har faktisk ikke engang fundet ud endnu af, hvordan man kommer op på den bro der. Jeg ved sgu ikke, hvordan man kommer derop. Så der er jo en masse ting, jeg skal opleve den bane her. Og så var jeg jo heldig ikke at ramme. Jeg synes, det var godt kill, det der. Det jeg lige fik der før, hvor jeg bare kom og løb, og så skader. Og så fandt jeg ud af, at nu havde jeg endelig den APG, jeg vil have. Og så tænkte jeg, nu skader jeg pisse godt. Og så fik jeg destroyed et eller andet. Jeg ved ikke, hvad jeg fik destroyed der. Sådan noget, jeg kan se. Det havde jeg faktisk ikke engang set endnu. Men jeg fik destroyed et eller andet, der var godt. Jeg fik i hvert fald XP for det. Så det går faktisk rimelig godt. Og så vil man camp lidt nu for ligesom at få ham der kom der. Men der kom så en bagved os. Så det er sgu ikke så godt. Jeg gad virkelig godt have et kill med den der, men det går bare ikke så godt. Nu er den her runde også ved at slutte, kan jeg se. Der er 4 kills til dem, 2. Og så tænker jeg, den der, den vinder jeg på nu. Det kill der, det går godt. Og det nåede jeg bare ikke. Jeg tænkte lige, at nu fik jeg ham endelig. Fordi han ville bare løbe ind måske. Men runden der nåede skulle slut. Det var lidt ærgerligt. Fuck man, vi bliver bare storm fuldstændig. Men tak fordi I så meget i tøb. Vi ses.